Vi skal tale om misbrug. Noget så kedeligt som misbrug. Det skal vi tale om i dag. Man kan være misbrug af mange ting. Alkohol og mad og stoffer og penge. Og man kan være ludoman. Man kan have overdrevet trang til at shoppe. Der er mange ting, man kan være misbruger af. Det misbrug, jeg vil tale om i dag, det har navnlig karakter af misbrug blandt mennesker. Altså relationsmæssigt misbrug. Det, at man faktisk kan misbruge et ellers sundt parforhold for eksempel, eller venskab. Og her er det ikke kun misbrugeren, der er i spil. Det er klart, når der er to parter. Og det, man kalder det at være medmisbruger, eller medafhængig, det hedder på engelsk codependency. Og det er jo nok godt oversat som medafhængig, medmisbruger. Og det skal vi kigge lidt på i dag, hvad det egentlig er, hvordan det egentlig virker iblandt mennesker. Fordi det er tit, man kun taler om misbrugeren, den som udøver misbruget. Men der er altså også en anden part, og det er den part, som er medmisbrugeren, som medvirker til eller opretholder det her misbrug, fordi man ikke sætter en grænse, eller bringer sig selv ud af ansvarligheden omkring det her misbrug. I misbrug af traditionel forstand, sådan som misbrug af alkohol og stoffer osv., der er medmisbrugeren den, som enten hjælper medmisbrugeren med at skaffe disse her ting, eller også i samværet med misbrugeren, ligesom lader sig styre af dennes behov og underlægger sig den manipulation, som der kan opstå i forbindelse med relationen dem imellem, at man ikke helt siger fra, og man ligesom underlægger sig de her humørsvingninger, eller det kan være vredesudbrud, som der kommer fra den her misbruger i deres desperation for at få stillet deres behov. Misbrug generelt og i relationer, det har noget at gøre med den demoralisering, tænker jeg, der har fundet sted over de seneste mange år. Jeg har faktisk lavet en video om selve begrebet demoralisering, som du kan se, hvis du har lyst. Det voksende antal af mennesker, det er det, vi taler om, som hverken kan eller vil tage vare på deres eget liv. Eller tage ansvar, kan man sige, ikke? Børn, der aldrig bliver voksne, som måske bliver hængende hos far og mor. Alt imens de opbygger et misbrug, og dermed faktisk misbruger deres forældre. Og det betyder jo ikke, at store børn ikke kan bo hjemme. Men hvis der er et misbrug, og der ligesom er en grund til, at man bliver hængende derhjemme, fordi det faktisk er nemmere at på den måde lukrere på sine slægtninge. De her børn, de kommer aldrig rigtig ud i livet. De kom i hvert fald ikke længere end til socialkontoret og hæveautomaten. Mor lavede for god mad måske. Og så kostede det ikke noget at spise mad, og huslejen blev betalt hver måned. Vi kendte engang en familie, som havde en voksen søn. Og han blev boende til, jeg tror han var godt op i 30'erne i hvert fald. Og de her forældre, de fortalte, at det var en plage for dem, og de vidste ikke, hvordan de ligesom, helt for at sige det rent ud, ligesom skulle få ham videre i livet. Han deltog ikke praktisk eller økonomisk i ansvar derhjemme, og den store stol foran fjernsynet, den blev ofte okkuperet med ham med en stor dyne over, så han ligesom sad der og gjorde ingenting. Stakkels fyr. Men den negative attitude, han havde, og hele hans adfærd og negativ syn på livet, jamen det prægede selvfølgelig atmosfæren. Og de talte om, hvad skal de dog gøre? Og der var det så særligt moren, som det jo sikkert ofte er, som var et frygteligt dilemma, og hun kunne bare ikke få over sit hjerte og smide ham ud. Det er en ulykkelig situation, og så er det mennesket, der omklamrer sine omgivelser. Faktisk også med skyld, og sådan en medlidenhedsfølelse eller afretter, ligesom er omkring dem. Altså de udstråler
ofte, at andre skal tage hensyn til dem, fordi de har det så dårligt. De følelser, som der er i medmisbrugerne, forældrene i denne her situation, de elsker jo ligesom deres barn, og de vil ikke være onde imod ham, og han har det jo også svært, og det kan også godt være, at de har svigtet som forældre på nogle områder, og det bliver sådan en stor, som vi nogle gange klækage. Det bliver simpelthen en uløselig situation, som man ikke ligesom kan få brudt op. Og hvad bliver resultatet for sådan nogle forældre? Jamen, de lever ikke deres eget liv længere. De er styret, de har lavet sig styre. De er blevet medafhængige af denne her situation. Og nærmere betegnet kan man sige deres egen søn. Altså, de har en person i deres hjem, som de ikke selv har besluttet skulle være der, og som for længst skulle have været taget hul på sit eget liv. Men han er der altså på grund af hans situation og hans valg. Og forældrene sidder som sagt måske med en skyld over ting, der var gået galt, og kan ikke rigtig få hægtet ham af på en eller anden måde. Og det er bare ulykkeligt at se på. Men det falder jo også lidt tilbage på dem, kan man sige. Det gør det jo med os forældre. Jamen, hvordan har vi været, og hvordan har vi nu... Er der blevet krævet for meget af ham? Er der blevet krævet for lidt af ham? Og hvad var det med den situation? Og så var der nogen blev skilt, og der kom nogle andre forhold. Nogen, der var sygdom i familien. Og der kan være så mange ting. Så hvad i verden gør man? Det er bare ikke en nem problematik. Jeg plejer at sige, det er ikke bare sådan lige at knipse med fingrene, når mennesker har problemer. Man kan sige, eftersom offermentaliteten, misbruget, demoraliseringen vokser i vores samfund, så vil vi helt klart se flere og flere, som misbruger andre, og flere, som bliver medmisbrugere. Den her voksende følelse af, at jeg føler mig som et offer, det vil sige i virkeligheden, så siger de her mennesker, at det er ikke min skyld, det er ikke mit ansvar, det der foregår i mit liv og omkring mig. Det er andre, der har påført mig denne her følelse eller situation. Og det kan være sådan set rigtigt nok, når man er barn eller ung, men desværre er det jo bare sådan, at når man vokser til, så er ens eget liv altid ens eget ansvar. Det er livets barske realiteter, og man kan sige det ulykkelige ved det, hvis et barn ikke har fået det, der skal til for, at de ligesom kan klare sig i livet. Så man må vel egentlig bare konstatere, at livet kan nogle gange være rigtig hårdt og ubarmhjertigt for mange mennesker. Der var en ung fyr, som udviklede et misbrug af stoffer. Han besøgte jævnligt sine forældre, og jeg kunne stå en af mine sønners kammerater, som udviklede et misbrug, og han kom hjem regelmæssigt og fjernede stereoanlægget og det ene og det andet og det tredje af letomsættelige værdier. Og forældrene stod magtesløse over for sønnens adfærd, og så nu blev det ligesom over på dem. Skulle de forbyde ham at komme hjem? Nu var de lige pludselig blevet til nogen, som skulle vurdere, om de ligesom, hvad de skulle gøre, selvom det ikke var deres problem. De var ikke misbrugeren, men de blev medmisbrugeren. Og skulle de nægte deres eget barn at komme hjem? Et kæmpe dilemma. Og en anden dreng startede allerede som 6-årig med at stikke af hjemmefra, og kom sidenhen i noget dårligt selskab, og han blev faktisk både kriminel og narkoman. Og når han så stod der og manglede penge til heroin, eller hvad det nu var, så fik han manipuleret sin stakkels mor til at komme med penge til hans stoffer. Og man kan sige, hvordan kunne hun dog finde på at gøre det? Ja, jeg kunne også spørge, hvordan kunne hun lade være? Medmisbrug er en grim ting. Man kalder faktisk forholdet mellem misbruger og medmisbruger for giver og tager. Giver and taker. Altså giver og modtageren. Det i sig selv viser jo, hvor usundt det er. I et venskab,
skal der gerne være ligelighed. Der er ikke bare en, der skal give, og en, der skal tage eller modtage. Det er usundt. En anden voksen mand blev jævnligt ringet op af sin kammerat, som gang på gang udtrykte, at nu kunne han bare ikke klare mere, nu ville han tage sit eget liv. Og ham her manden, som man kunne kalde giveren, han snakkede med vennen og prøvede at få ham fra hans forhavne, og det lykkedes også mange gange. Og en dag så ringer han igen, misbrugeren. Nu tager jeg altså mit liv. Og han forventer selvfølgelig, at manden i den anden ende, han skal snakke ham ud af det. Og han havde bare fået nok. Så sagde han, ved du hvad? Det gør du bare. Lige som du vil. Du har ansvar for dit liv. Og det kan jeg ikke. Når jeg prøver at snakke dig så meget ud af det, jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Gæt om vennen gjorde alvor af sin trussel? Nej. Nu siger jeg ikke, at man altid skal agere sådan, og man ikke skal reagere, når nogen de ringer og siger, at de vil tage deres liv, men jeg håber, I forstår konteksten i det her omkring medmisbrug. Så er der hende, der roser dig op til skyerne og fortæller dig, hvor fantastisk en person du er, en veninde du er, eller ven du er, og hvordan du kan simpelthen ikke undvære dig i sit liv. Hvor svært hun har ved at møde dem og den situation, og om ikke du kan komme med og være med til det her møde, eller hun skal til lægen, og hun er bange for, at der er noget galt med hende, og om det kan være en alvorlig sygdom, og vil du ikke nok gå med, og du gør mig altid så rolig. Jamen ja, altså selvfølgelig vil jeg da det. Altså, jeg er da ligesom ikke et dårligt menneske. Jeg vil da gerne gå med, og det kan jeg da sagtens gøre. Men som årene går, er der noget, der ikke føles rigtigt. Hvorfor er alting på hendes præmisser? Hvorfor skal jeg stå i mine egne udfordringer, men hun skal ikke stå i sine? Båndene begynder at snære. Jeg føler mig ikke fri. Fri til at sige nej. Hvad er bagsiden af den medalje? Hvad sker der, når du siger stop? Jeg kender godt personligt til det her problem. Og jeg har set mig selv som en, der kunne hjælpe mennesker. Det tror jeg også er lykkedes i en del tilfælde. Jeg har også mange år følt, at det var min opgave at hjælpe mennesker, der havde det svært. Jeg kan desværre også godt nu se bagsiden af mit frelsergen, for det er ikke altid, det lykkedes. Jeg vil da også sige, at der er mange gode eksempler på, at det kan lade sig gøre at hjælpe mennesker. Men alligevel står jeg tilbage med en læring af, at man ikke kan hjælpe mennesker, der i forvejen er demoraliseret og ikke tager ansvar for deres egne liv. Den eneste, der kan hjælpe dem, det er dem selv. Ofte har jeg set, hvordan mennesker efter urimelig meget hjælp har vendt sig og anklaget netop dem, der har lagt sig i selen for at hjælpe dem. De fik aldrig nok hjælp. Når konsekvenserne af deres handlinger ramte dem, var det altid andres skyld. Jeg har virkelig groteske eksempler på det her. Og selvfølgelig, det siger jo sig selv, at når disse mennesker ikke selv tog ansvar for deres liv, da jeg mødte dem, hvorfor skulle de så lige pludselig gøre det efterfølgende, når hjælpen holdt op, og de ikke længere kunne lukrere på godtroende menneskers velvilje? At agere som velfærdsstat for mennesker, der ikke selv bidrager med noget, eller tager ansvar for deres egne liv, det er som at lægge penge i en hullet punkt. Det hjælper ikke. Jeg glemmer aldrig engang, jeg hørte om en meget kendt tv-vært fra USA, som besluttede at hjælpe 100 familier med, at de fik hver deres helt nye hus. Og jeg så billeder af det, og alt var der bare. Og hun oplevede, at efter x antal dage, jeg kan ikke huske, men det var virkelig ikke særlig lang tid, der var der mange af de her familier, som havde ødelagt alt indboet. Haven var fyldt med skrald, og de var tilbage i fattigdom, og de brugte ikke deres penge på at betale deres regninger.
Og hun lærte en lektie for livet. Det er i virkeligheden en meget vanskelig opgave at hjælpe demoraliserede mennesker, som ikke hjælper sig selv. Det eneste, der hjælper mennesker, det er at tage ansvar for deres egne liv og opleve konsekvenserne af egne valg. Og hvis de så på den baggrund, hvor de virkelig har gjort et stykke arbejde, at de reelt har brug for hjælp, og de får den, så vil de også vise taknemmelighed og ændre deres livsstil. Det er ikke nemt at komme ud af den onde cirkel med misbrug, hverken som giver eller taker, men det kan lade sig gøre. Nogle gange koster friheden dyrt. Man må beregne omkostningerne. Nogle mennesker ser ud til aldrig at stoppe deres hævnaktion imod dem, der splittede sig selv ad for at hjælpe dem. Men mit spørgsmål er alligevel her til sidst. Både til mig selv og til jer, der ser med. Hvad må friheden koste? Tak fordi du lyttede med i dag.